kan gå til nonnen. Hun er en kvinde af kløgt. Slår alting fejl. Stør jeg uden frygt. På torsdag, herre. Den frist er noget kort. Min svigerfar, hr. Capulet, vil have det. Og jeg har ingen hastværk med at sænke ham. Og hvad frøken tænker, vil de ikke, siger de. Det ser lidt bagvendt ud. Jeg kan ikke rigtig lide det. Et lykkens møde. Min frue, min frøken. Det kan de sige, og jeg måske bliver frue. Måske? Nej, kære. Det skal ske på torsdag. Det, som skal ske, det sker. Det ord er sandt. Har de tid til at skrive det nu, kære mod, eller skal jeg komme igen til aftenmessen? Jo, jeg har tiden i sorgbetydende datter. Vi må bede dem lade os alene. Gud fri mig, om jeg forstyrres andagt. Tidlig torsdag morgen vækker dig, Julie. Tag det her fremme kys. Græd med mig, som er berøvet hver en udvej, om hvert et råb om hjælp. Giv mig din lange livserfaring et hurtigt råd, og ved du ikke det, så skal kniven afgøre sagen mellem mig og mine trængsler. Vent, mit barn. Jeg skimter skyggen af et håb. Gå hjem, vær glad, og indvild dig, jeg gifter med Paris. Tag flasken her. Så snart du er i seng, drik det afkog, som den indeholder, og straks vil en iskold døsighed skylle gennem dine årer. Pulsen vil sagte sit vante løb og standse. Ingen varme og intet åndedrag skal røbe, at du lever. Sådan vil du henligge i 42 timer og vågne som en herlig søvn. Nu på torsdag, når din brudgom møder frem ved daggry, vil du være død i sengen. Så bliver du ført på åben borge til den gamle Velling, hvor Capulets familie ligger begravet. Inden du vågner, får Romeo et brev om vores list, og så kommer han hertil og er hos dig, når du vågner. Samme nat fører han dig med til Venice. Giv mig det! Giv mig det! Gå så. Jeg sender straks en nonne til Venice med brevet til din ven. Kærlighed giver mig styrke. Farvel, kære moder. Sådan savner jeg dig. Savner jeg dig. Savner jeg dig. Sådan savner jeg dig.
Så er det op. Ellers så må vi jo lade greven tage dig lige her på sengen, så skal du nok få ind i rumpen. Julia. Gå i seng med tøj på. Besønderligt. Julia. Julia. Så er det op, Julie. Hun er død. Frue! Herre! Hvad er det for en jamdron? Hun er død. Nej. Mit barn. Mit hele liv bliver levende igen. Se på mig. Hjælp. For fanden, kom med Julie. Hendes mand er kommet. Hun er død. Hun er hensåret. Hvad? Lad mig dog se. Gud. Hun er kold. Og blodet standset. Hendes lemmer stive. For længst tog disse læber afskud med livet. Balthasar, nyt fra Montebello. Hvordan har min kone? I slægtens grav, der hviler hendes legeme, og mellem himlens engle, der lever hendes sjæl. Tilgiv, jeg kom med så dårligt nyt. Nej, det kan ikke passe. Jeg forstår det ikke. Julie. Åh, Julie. Åh, Julie. Hvorfor er du død? Var der intet brev fra nonnen, Balthasar? Nej, kære herre. Balthasar, jeg skal bruge en apoteker. Nu. Ja, Julie. I nat sover jeg hos dig. Ja, jeg husker, der bor en apoteker her et sted. Jeg så nu forleden. Ja. Buskede øjenbryn, kraftige kindben, snedig blik. Ja. Hey, apoteker!
bruge en dosis gift. Ægte stærke sager. Så når det breder sig i mine år, vil jeg lægge død på stedet. Ja, gift er så stærk, men hver der drikker den, eller sælger den for den sags skyld, vil dø under Vindes' lov. Ja. Drik ud, og så selv styrke som 20 mand, så vil du straks ryge gulvet. Hjertestyrkning, ikke gift. Dig tager med til Julies grav. Der skal du give mig fred.